Din søn? Nej. Så får jeg mor, så mor far mor. Ja, og Søn, han er meget vigtig at fortælle dig. Søn, du er den udvalgte. Til hvad? Du skal smide denne halskæde i vulkanen i Myrter. Hvor er det henne? Det er et meget, meget farligt land. Det er en meget farlig halskæde. I de forkerte hænder kan det gøre meget stor skade. Hvis du har den på for længe, så kan du få Ebola. Og hvis dragen får den, så udsletter den verden. Jeg skal holde den kært til mit hjerte. Næsten at sige, at jeg tager afsted nu. Okay. Farvel, søn. Farvel. Hvad laver du her? Du er vist lidt for ung til at komme i sådan en bar. Jeg kan godt tænke mig noget vand. Hahaha, vi har ikke noget vand her. Så giv mig et eller andet at drikke. Okay, du kan bare sætte dig ved siden af ham, den store derinde. Hvor kommer du fra? Gollum City. Gollum City? Nå, hvad skal du så her? Jeg skal bare op og besøge min bedstemor. Kig mig i øjnene. Du lyver. Fortæl mig sandheden. Jeg skal ødelægge din vulkan op i Myrter. Hvorfor skal du det? Det er ond en. Det kan gøre alt muligt sindssygt. Jeg kender godt til den ting. Jeg skal nok hjælpe dig. Hvad er navnet egentlig? Dumbledore. Hvad hedder du? Jeg hedder Golling. Ja, det er så godt det her. Ja, det er det. Ja. Hvad vil du? Jeg er sendt af tavlen. Jeg skal bruge halskæden nu. Hvilken halskæde? Det er lige meget død. Hey. Hey.
Du bliver nødt til at overleve. Lige ondt mig. Kig på mig. Brug det magiske pulver. Er du ikke, jeg bruger det magiske pulver? Det er det. Så. Ja, det er godt nu. Det tror jeg. Det magiske pulver er trængt ind nu. Kom. Rejs dig op. Og lad os fortsætte vores rejse mod myrder. Jeg ved, hvad du gammel til det her. Der er noget galt. Jeg tror, vi skal til at tage til Velverbyen. Ja. Hjælp mig. Hjælp mig. Jeg kan snart ikke mere. Det er da snart. Jeg laver et bål. Okay. Jeg må hellere gå til køjs. Jeg er ved at være træt nu. Jeg er ved at være svag. Dumbledore. Er du okay? Ved hvem du er? Du har fået et syn. Et syn. Hvilket syn? Syn ud i fremtiden. Kan du se i fremtiden? Jeg er en elver. Kan alt. Skæbnen har sendt mig til dig. Jeg skal hjælpe dig på din rejse hen til vulkanen. Tag dette våben. Derfor den sølle pind. Jeg vil personligt følge dig. Bare den elskede. Den er hemmelig. Okay. Du rejser nu. Kom. Du må se den halskæde. Hvad? Må jeg lige se den halskæde der, eller hvad? Nej, det er kun min, som jeg ser den på. Må jeg gerne se den halskæde snart, eller hvad? Nej. Hvorfor ikke? Fordi det er min. Halskæde! Du er ved at blive korrupt! Din usle trold! Giv mig den halskæde, nu! Nej, jeg må se det. Det er nu eller aldrig! Du må ikke se den, det er min. Stoler ikke på den!
Jeg gjorde det. Jeg gjorde det. Jeg gjorde det. Verden er reddet.